Oma Masuk. Jeg skal starte med at sige, at jeg kender ikke de anholdte overhovedet. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke! Tror jeg virkelig, at jeg er venner med nogle svensker? Hvor uintegreret tror I, jeg er, hva'? Og men ellers har det været et godt år. 2010, fantastisk, dejligt år. Jeg har, vi har hjemme hos os et skideskænderi hele år. Og det er meget lidt, fordi min kone, hun er jo ikke, hun er ikke dansker, hun er jyde. Og vi skal jo ligesom blande to kulturer, to religioner. Et skideskænderi, det var til fastelavn. Fordi vi var enige om, hvad vores søn skulle være, så vi trak lod. Og det var mig, der vandt. Så han var telebaner. Ja. Og der er ingen humor i vuggestuer overhovedet. Overhovedet ikke. Så bliver man kaldt til samtale. De andre forældre i stuen. Vi slap dog af, mand. Det er jo kun farligt, hvis han trækker i snoren. Hvor dum tror jeg, I er, hva'? Så. Men det var dejligt år. Det var dejligt år, fordi vi fik også en datter her for 5 måneder siden. Så det er virkelig fedt. Nu har vi en dreng og en pige. Jeg blev super glad, da vi fik at vide, at vi skulle have en datter. Fordi vi har en dreng i forvejen. Jeg tænkte, fuldt hus! Det er fandme sejt. Og så blev jeg vildt ked af det, fordi jeg så Søren Karup fra Dansk Folkeparti sige i fjernsynet, at muslimske fædre voldtager deres døtre. Og så slår deres onkler ihjel. Og jeg tænkte, pis. Det var ikke lige den barndom, jeg havde forestillet mig, hun skulle have. Og så blev jeg fandme forvirret, fordi jeg kunne ikke huske, om det var mig, der skulle slå ihjel, om min bror, der skulle voldtage, eller var det ham, der voldtog, og mig, der slog ihjel. Jeg var forvirret omkring rækkefølgen. Så jeg ringede ind til Folketinget. Ringede ind til Dansk Folkepartis partikontor. Bare ligesom for at få styr på, hvad den rigtige procedure er. Og tror ikke, de arrogante røvhuller bare smækker røret på. Så meget Folkeparti er det så heller ikke. Men for at være helt fair, så var det jo ikke Dansk Folkeparti, der startede det. Det var jo Lars Hedegaard fra Trygge Frihedsselskabet, der var ude og sige, man hører hele tiden om det. Hvad? Man hører hele tiden om det! Muslimske fædre og voldsomme støtter, det hører man hele tiden om. Og det er jo rigtigt. Det er det, det hører man da hele tiden om. Det gør man da. Jeg har ikke hørt om ham muslim nede i Østrig, der gemte sin datter i en kælder i mange år. Og vi havde da også nogle muslimer nede i Tønder her fra Borg tilbage. Kan huske det? Forfærdelig sag. Prøv at man hørte også tit om muslimske katolske præster. Så det var et godt år. Så sagde hun til mig, du skal med på hospitalet. Jeg siger, hvorfor? Fordi jeg skal føde. Jeg siger, jeg er ligeglad. Hvad skal jeg? Vi skal med. Vi har ingen praktisk funktion på det hospital overhovedet, men vi skal fucking med. Eller jo, jeg skulle spise deres kage og drikke deres saftevand, ikke? Det skulle jeg. Okay. Ved at holde din kæft, der er citronmåren! Og jeg kan tømme 18-19 liter på sådan en fødsel. Det er godt, jeg har 4 kroner. Kom igen i næste uge. Er der mere kage? Og det her saftevand, jeg må få opskriften. 99% vand. Hvordan gør I? Hun skulle ikke engang føde, hun skulle have kejsersnit. Og jeg måtte ikke komme med ind i operationslokalet. Fordi at de kunne huske mig. De kunne huske mig, for at vi var der med vores søn, så de sagde, du venter udenfor! Funny Arab boy! Vi har sat sådan i sådan en fødegang. Sådan et lokale, sådan lyserødt lokale, sammen med 3 kvinder, der hedder født. Der sad jeg. Hej, hej! Prøvede at starte en samtale. Er jeres bryst også virkelig ømme, er de det? Okay. Følte mig fuldstændig overflødet. Så tænkte jeg, okay, 3 møder, 3 og 3 børn. Det er da et publikum.
dem kan jeg da godt underholde. Så jeg legnede de der børn op på en række. Og så viste jeg møderne den der romanske tryllekunst med 100 kroner på, at du ikke kan finde din unge. Hvor er din unge? 100 kroner på, at du ikke kan finde din unge. Ikke så meget som et smil fik jeg. Og jeg havde ret, de kunne alligevel ikke se forskel på dem. Ingen humor overhovedet, men det havde I. Tak fordi I gad at høre på mig. Vi ses!